vi er her med Nihat, og vi er i gang med at se hans 1300 liter akvarie. Siger lige hej til Nihat her. Hej. Kan du fortælle os lidt om dit akvarie, målene og så videre? Ja, men det er jo 1300 liter som sagt, det er 3 meter langt. Og der er 75 i frontdisplay, den er 65 i dybden. Ja. Hvor lang tid har akvariet kørt? Halvt år. Okay, så er det rimelig lang tid. Kan du fortælle mig lidt om dine koraller? Er der nogle favoritter i blandt dem? Du kan bare pege lidt ud, hvis det er. Min yndlings, det er jo klart Japan George. Ja, den er også fucking fed. Og så har jeg min store hammer hernede. Ja, den er også super flot. Den er også min, og så er jeg klart min Jedi Mind Trick, og jeg har en Jason Fox længere henne. Ja. Som bare skifter farver på den. Ja. Fantastisk meget. Ja, de er flotte af det. Så det er ofte, når det er lidt. Okay, hvor mange fisk har du sådan sikkert? Har du nogen idéer med? Ja, sikkert hvad er der? 10-15 stykker eller sådan noget. Ja, okay, det er også rimelig, det passer rimelig godt. Det er omkring, tror jeg. Der kan godt komme lidt flere i hvert fald. Ja, absolut. Yes. Absolut. Hvad med udstyr? Hvad kører du af lamper her? Der har vi Mærkspekt. Ja. En gammel model i midten og nye modeller ude i siderne. Ja. Og jeg har Octoskimmer nede i bunden her. Ja. Og Tech 4 doserings. Ja, hvad doserer du med? Jeg doserer calcium, KH og magnesium. Okay. Det er også det vigtigste. Ja. Så har du det der GFO til lige at komme af med, hvad skal man sige, fosfaten. Ja, og så har jeg en lille flaske snavs dernede, så nitraten lige kan komme lidt op en gang imellem også. Ja, det er jo ikke altid lige. Ja. Ja, det kan være lidt svært. Hvad med flow? Hvad kører du der? Der har jeg Max Beck Geo. Ja. Jeg mener, den hedder 350. Den store dreng? Den store nye model, ja. Ja. Hvad kører du den på indstillinger? Jeg kører den på 70. 70. Og konstant flow. Ja. Har du nogen idé om, hvor mange liter i timen der er, eller er det bare, det passer bare? Ja. Altså det er da ikke så vigtigt. Jeg kigger ud efter flowet i bandien og korallerne, og jeg tænker, at det ser godt ud, ikke? Der står jo alle sammen og flagrer, så det må være fint. Ja, det er det, man skal kigge efter, så nogle gange skal man bare bruge sine øjne, i stedet for at regne alt for meget på det. Lige præcis, og også bare, så længe man, som du selv lå mærke til at se tidligere, eller vi snakkede om tidligere, der er jo meget åben i min aquascape, ja. så flowet kommer rundt. Ja, det vil jeg også sige, noget af det jeg bedst kan lide ved det her akvarie, det er faktisk dit aquascape, hvor der er nogle mennesker, der laver en mur, men her der har du faktisk formået at bygge, hvad skal man sige, lidt nærmest ligesom en bonsai aquascape. Jo, det er, altså, det er jo, jeg har set mange videoer ude for revne, og prøvet nogenlunde at lave det så realistisk som muligt, ikke? Ja. Der er jo masser af huller. Jeg synes det er fedt, at fisken de kan svømme ind igennem hullerne og komme de steder hen. Det de kommer også mere ud, når de har mulighed for ligesom at gemme sig. Klart. Eller så gemmer de sig bare hele tiden. Helt sikkert. Ja. Men ellers så vil jeg bare sige tak til dig, og sige, det er rigtig flot akvarie, du har. Og tak skal du have. Det er meget imponerende. Mange tak.